Inde på Christiania er der et hus, der hedder Bananhuset, som hvis nok er bygget af naver. De her gamle rejsende, der rejser rundt med sort dragt og sort hat og håndværker. Og jeg skal møde før, der hedder Albert. Vi hører der, hvad pokker det er. Jeg tror, I skal om bagom. Hvad? Undskyld? Hejsa. Albert? Jeg går rundt til siden, og så op ad trappen. Okay. Ja, det er det. Det er naverhuset, det her, ikke? Ja. Hvem har ikke altid ønsket at møde en rigtig naver? Pas lige på, jeg gør den. Det her tilsyneladende er bygget en fuld naver på et tidspunkt. Hej. Hej. Hej, Jan. Albert. Hej. Hvad er en naver? Det er et godt spørgsmål. Vi har faktisk en naver siddende her, men det er en rejsende håndværker. Må jeg spørge dem, om jeg snakker med dig? Spørg ham. Det er jeg ved ikke, hvorfor jeg spørger dig. Må jeg tale med ham, som om han er en abe i bur? How long are you gonna proceed doing that? The whole tradition means 3 years and 1 day. 3 years and 1 day? Yeah, not going home, just traveling and working and traveling and... And why with the 1 day? Oh, it's the longest day of your life. That's the reason. Ah, sprichst du Deutsch? Ja, ich spreche auf jeden Fall. Weil sie von Hamburg sein. Genau, genau. Genau, und dann müssen sie Deutsch sprechen. Ich muss nicht, aber ich kann. Vielleicht. Ich bin Steinmetz. Ich bin Steinmetz, ein Steinbildhauer. Steinmetz? Kann, yes. Oder, was ist ein Steinmetz? Der macht Grabsteine. Was ist das denn? Steinhugger? Steinhugger. Ah, Steinmetz. Sie kennst nicht Jesper Steinmetz? Nein. Den der Skorsten, ikke? Hvad forestiller den set oppefra, hvis vi fløj henover? Er det en åben drage? Det er en blanding mellem en drage og en ko og en frø. What? Ja, den ene ville lave en drage, så var der en, der ville lave en ko, og så er der en, der ville lave en frø. Så det blev lavet som et kohoved, så blev den malet frøfarvet, og så fik den nogle dragetænder. Var det, er det børn, eller det er, noget, der er det naver, der har lavet det? Det er skæve naver, tror jeg. Det kan godt risikere, at der ikke er naver i en måned. Der kan også være forskellige naver hver dag de næste 2 måneder. Det er simpelthen ikke til at sige, at de har ikke mobiltelefoner, de har reserverer ikke. Nogle gange er klokken 3 om natten, så står der lige pludselig 2 naver foran mig. Det kan godt være rimelig surrealistisk. Det er jo fantastisk, at I har et hus, hvor der kommer billig udenlandsk arbejdskraft og bo. Det synes jeg er fantastisk. Og I kalder dem så naver, og vi kalder dem billige polakker ude i vores samfund derude, ikke? Hvad lavede du før? Du kom til Christiania? Eller... Mit sidste job inden Christiania, ja? Det var et firma, der hed Pangea, hvor jeg lavede kunstige havmiljøer. Revbyggeri. Okay. Jeg gik konkurs, jeg gik ned med cirka, jeg tror, at min... Aktiernes nominelle værdi, som jeg havde 80% af, var omkring 90 millioner kroner. Så, og der var gode hjerter, de skaffede mig et rum herude. Og så nu har jeg været her i 3 år. Da du var millionær og byggede koralrev, havde jeg nær sagt. Ja. Troede du da, at du nogensinde ville havne på Christiania? Hvad tænkte du om Christiania dengang? Jeg tænkte ikke så meget om Christiania. Jeg havde ikke tid til at tænke så meget om Christiania. Men jeg talte med direktøren i Norden for Esther Lauder. Og hun fortalte mig, at den... Ja, sjovt nok. Hende sad jeg og spiste med, og hun fortalte mig, at den subkulturelle værdi af Christiania kunne slet ikke gøres op i penge. At det skyldte vi rigtig meget til mode, kunst, design. Det, der er dansk, skyldte vi netop, at vi kan rumme sådan noget som Christiania.